Lørdag i næste uge, den 17. april, kan de se Sean Connery i fremtidsgyseren Rumstation Jupiter, hvor han som rumsheriff prøver at finde ud af, hvorfor en række medarbejdere bliver syge. Stærke kræfter forsøger at stoppe ham. Lørdag i næste uge, 22.30. Men allerede på onsdag kan de møde Sean Connery privat. We begin here. People treat him as though he has no sensitivity because of the way he looks. But there is an extraordinarily sensitive man. Extraordinarily sensitive. More sensitive than you ever imagined. So a journalist asked me, how are you? You know, how can you keep a man like that? And I said, well, I'm exhausted, you know. Now he's a major 60-year-old star, and he will remain that way for the next 10 or 15 years. Mød Sean Connery privat, onsdag kl. 20 her på TV2. Denne lørdag på TV2 starter i USA 14.05 i selskab med kokken Keith Floyd, der inviterer på kulinarisk opdagelsesrejse i Texas, hvor menuen står på bøffer og barbecue. 14.35 tegnefilm med elefanten Barbara. Faktoren besøger Norge og ser på følgerne der af ulykken på atomkraftværket i Tjernobyl og på risikoen for nye ulykker på nedslidte værker. Klokken 15. 15.50 byder vi på italiensk fodbold, lokalopgøret mellem Inter og Milan. Så et portræt af Roger Whittaker i ord og musik. Vi møder sangeren, der fortæller om 30 års karriere og om, hvordan den var tæt på at stoppe, da hans far blev myrdet hjemme i Kenya. 17.55. 18.30 lykkehjulet, og efter nyhederne kl. 19 og sporten 19.25, tager vi 19.30 rundt i landet. Det er set og sket. Ørnen er sin egen herre, men den kan tæmmes til en vis grænse. Han opfatter mig som en marker, som han får sin mad ved. Set og sket følger Morten, der har valgt en usædvanlig uddannelse. Han er falkoner i live og lærer at opdrætte og tæmme de imponerende rovfugle. Det er her på TV2, lørdag 19.30. 20.05 er det tid for gættelejen kun for sjov. Og vi byder på satire i Mere Sport om lidt, 20.40. 21.10, den store flugt, det sidste opgør. Sidste del af det autentiske drama fra 2. verdenskrig. Kun en lille håndfuld af de flygtede fanger fra lejren Stralag Luft 3 er i live. Major Dodge og løjtnant Corey mødes efter krigen og vil tilbage til Tyskland til det sidste opgør med de ansvarlige for massakren på kammeraterne. 22.45 er Liza Minnelli på scenen i en optagelse fra Radio City Music Hall i New York med showet Stepping Out, som stjernen også besøgte Danmark med. Aftenens film er med Cary Grant. Den første af en række Cary Grant-film her på TV2. I Jeg så ham først, er han en uforbederlig playboy i vanskeligheder. Hans medspillere er Myrna Loy og Shirley Temple. 00.20. Vi slutter klokken 2. På gensyn her på TV2 fra 14.05. Tak for i aften.